Hej, jeg har fået en mail om en hellig birma på fire år, som er blevet lidt pelsløs på maven og lårene, og som bliver ved med at slikke sin pels af, sådan at den ikke vokser ud. Og hun er temmelig pelsløs netop på maven, uden at det ser ud til, at der kommer nye hår igen. Og spørgsmålet er selvfølgelig, hvad det kan være, hvad man kan gøre ved det. Og øh, tit så er det netop fordi, at katten selv slikker hårene af. Katte er ofte meget private med deres toilet og deres kløe, og det vil sige, at de ligger og slikker sig på tidspunkter og steder, hvor vi ikke ser det. Og det vil sige, at en kat kan godt bevæge sig rundt og opføre sig normalt, uden at virke som om, at den har Øh, kløe, der er værd sådan at, at skrive hjem om. Men så når den så er i fred, eller den gemmer sig et sted, eller ligger et eller andet sted og småsover, så kan de godt ligge og slikke sig selv så meget, at pelsen den bliver sådan helt tynd og bar, og i nogle tilfælde får de også irritation i huden. Så øh, tit, så vil jeg som udgangspunkt, når jeg ser sådan en kat, gå efter, om den her kat måske har noget kløe af en eller anden grad, også selvom at det ikke er tydeligt. Kløe hos katte, det kommer næsten altid af lopper. Og når jeg så siger det i konsultationen, så vil rigtig mange mennesker sige, nej, men min kat kan ikke have lopper, fordi den kommer ikke ud, og jeg bliver altid bit, eller min datter bliver altid bit, hvis der er lopper, og den anden kat har ikke noget. Og så prøver jeg alligevel sådan at udfordre det lidt, fordi at en loppe lever i virkeligheden ikke på katten. Den springer på for at bide og få mad, altså for at suge noget blod, og så springer den af igen og ligger æg. Og det vil sige, at en loppe og dens laver lever det meste af sit liv væk fra katten. Den er kun cirka, hvis man tæller antallet af lopper op, ikke jeg har gjort det, men man har gjort det, så er det kun 5 ud af 100 lopper, der bor på katten. De sidste 95 procent, lever væk fra katten. Og det vil sige, at. Det betyder, det betyder altså, at en kat godt kan være blevet bidt af en loppe, uden at man kan finde loppen eller spor efter loppen på katten. Særligt også, hvis det er en kat, som netop slikker sig rigtig meget, så kan den kat fint have slikket loppeafføringen i sig og øh, loppen med, måske sådan, at den er væk, når vi leder efter den. Nogle gange så reagerer katte også meget hissigt, nærmest allergisk over for at blive bidt af lopperne. Og det vil sige, at et enkelt bid af en enkelt loppe kan måske være nok. Den kan være blevet bidt, den gik en tur udenfor eller sov til middag i naboens garage, og så har den slikket den der loppe væk. Og så er den jo ikke i pelsen, når katten kommer hjem. Og på den måde, så er der ikke rigtig lopper hjemme ved dig eller i huset. Og derfor er du eller din datter eller hvem det nu er heller ikke blevet bidt. Og den anden kat er måske heller ikke blevet smittet. Og der skal nogle gange heller ikke ret mange bid til af en loppe, før at hvis katten er sensitiv eller ligefrem allergisk, så klør den sig helt enormt. Og hvor en anden kat måske sagtens kan have et par lopper i pelsen og blive bidt fra tid til anden, og så krasser den lidt uden at det er det store problem, så er en allergisk kat sådan meget kløende. Så derfor udfordrer jeg tit lidt den der med at prøve at anbefale en loppekur. Og tit når jeg så alligevel får folk overtalt til at bruge noget loppekur på katten, så løser det problemet. Og jeg tror nok, at jeg siger sådan en... en... Min fornemmelse er, at jeg cirka finder lopperne i 50% af tilfældene. Den anden halvdel af gangene, der kan jeg ikke finde lopper, men kan alligevel få en loppekur til at virke, og så går min tanke lidt til kan vide, om det så ikke er lopperne, der har givet det her. Men vi kan blive klogere på det også ved at prøve noget andet af. Fordi nogle gange så bruger jeg kløestillende medicin. Det, det fik sig jo så ikke lobberne, men hvis jeg kan få kløestillende til medicin til at virke, så er jeg måske et skridt videre, at det kan være øh, en eller anden form for kløende sygdom, der er, øh, der er til årsag for det her. En anden årsag til kløe hos katte, det er så den egentlige klassisk allergi, men det er slet ikke så udbredt som det egentlig får skyld for at være. Den, den mest almindelige form er formentlig det der med loppeallergen, som, som er den mest typiske allergi, og så er vi tilbage ved loppekuren, ikke også? Men så den egentlige allergi findes også, altså allergi over for pollen, skimmel, svamp og noget katten spiser. og, det, kan være lidt besværligt og også måske dyrt at undersøge en kat for det. Og igen så er jeg så tilbage ved, at det ikke måske smart lige at sikre sig, at katten ikke holder op, inden at man sådan går ud i at tage en blodprøve til 6-7.000 kroner. Derfra så kan vi så også måske snakke om, at nogle katte de sig selv i et eller andet udtryk for, at de måske er stresset. Det har vi lidt svære ved sådan at dokumentere videnskabeligt, fordi vi kan ikke spørge katten. Men det vi så kan gøre, det er, at vi jo netop kan prøve at give noget kløstillende medicin og se, om det fikser problemet, og give noget loppekur og se, om det fikser problemet. Gør det ikke det, så har vi så en eller anden stressvariant tilbage og til det der kan man bruge forskellige typer af humørregulerende medicin både sådan egentlig antidepressiv medicin men man kan også bruge kosttilskud som er med til sådan at få reguleret en kat og så skal man nogle gange have fat i en sygeplejerske eller en dyrlæge som er særlig vigtigt, eller særlig dygtig til katteadfærd fordi at nogle gange så kan man lave ting om i huset og en kat som ellers ikke virker stresset eller signalerer at være stresset kan faktisk godt være det alligevel hvis en dygtig fagperson kan finde ud af at stille de rigtige spørgsmål. Og det er sådan lidt, selvfølgelig lidt træls at gå ned ad den vej, ikke også? Fordi det kan jo få nogen inden med, at de to-tre katte, man nu har boende, faktisk ikke kan sammen. Og at, at de sådan lever lidt på tålt ophold og, øh, med hinanden, eller i et som på en eller anden måde ikke fungerer rigtig godt. Og så kan løsningen jo være, at den kat skal bo et helt andet sted. Og det bliver man jo som dyrlæge ikke specielt populær på at anbefale. Men, øh, og det kræver selvfølgelig, at man ligesom har været omkring de andre ting først, før man ligesom giver for tabt. Og det kræver måske også, at man har en fagperson, som ved særlig meget om de her ting, så man er sikker på, at det er det rigtige, man gør. Hvis du har muligheden for at udstationere katten i en måneds tid, så kan du jo også se, om det hjælper. Altså simpelthen parkere katten hos virmor i en måned og se, om det fikser problemet. Så kan du jo blive klog på, om, om den kat ligesom kan falde lidt til ro, eller måske sende en kat i pension i en måned, hvor den sådan kan bo lidt for sig selv. Så det er jo en måde sådan at teste af, inden at man tager nogle vidtrækkende beslutninger. Men det er typisk de tre diagnoser, vi arbejder med, og gerne i den nævnte rækkefølge. Jeg går efter lopperne først derefter andre typer allergiske reaktioner og til sidst i noget adfærd og stressbetinget slikke